Jesus er i gang med at sende sine 12 disciple ud. Jesus har begyndt sit virke, Galilea, og han har kaldet sine disciple, og de følger ham. Jesus har talt i bjergprædiken inden det her i Matteus evangeliet, og Jesus har gjort undergerninger, og de har set ham. Og så sender han dem ud for prædiken. Evangeliet om riget. Jeg ved, hvad de har tænkt, de 12 disciple. De har lært Jesus at kende som en, der underviser med myndighed, som slutter bjergprædiken faktisk. For især når de skriftkloge var slået af forundring over hans lærer, for han underviste dem som en, der har myndighed, eller faktisk står på grundteksten, en, der har fuldmagt. Og det var præcis det, han havde. Fuldmagt. Fordi han talte ikke bare som en, der sagde, så siger Herren, men han sagde, jeg siger jer. For han havde fuldmagt. Og disciplene har set det og hørt det. Og de har set hans guddommelige egenskaber i form af flere tegn og under. Og måske har de tænkt, vi kan blive til noget stort. Tænk engang, vores mester er en mirakelmager. Han sætter farisæerne og de skriftkloge til vægs, og han gør mægtige gerninger. Og vi er hans disciple. Måske kan det blive til noget stort. Måske kan vi blive store, berømte, populære. Og så sender Jesus dem ud i sin mission. Og så tog en helt anden. Kære disciple, I skal regne med afvisning og modstand. I skal ikke regne med at blive anerkendt af mennesker. I skal regne med afvisning og modstand. Og jeg ved godt, at det er sagt til de 12, som Jesus sendte ud dengang i Matteus 10, da han talte til dem her. Men det peger også frem og taler om, hvilke kår kristne, Jesu efterfølgere, disciple også i dag, skal regne med i denne her verden til alle tider. For det er jo stadigvæk sådan, at han er vores herre, og vi er hans disciple. Og det første, jeg har lyst til at sige, det er de første par vers i den her tekst, jeg har læst op. Det er sådan en direkte formaning til dig og til mig, som kender Jesus og som ønsker at følge ham i den her verden. Ønsker at leve med ham som sin herre og mester og vandre som hans disciple. Og det lyder sådan her. Forvent ikke popularitet og anerkendelse i den her verden som Jesu disciple. Forvent det ikke. Jesus begynder i den her tekst, som er midt ind i den her udsendelsestale, som vi har læst. Det begynder han i vores tekst i dag med at understrege, at som disciple står I jo ikke over mig. Selvfølgelig gør vi ikke det. En disciple står ikke over sin mester, og en tjener ikke over sin herre. Hvordan er det nu, at de har mødt mig? Ja, nogen har mødt mig med begejstring, men grundlæggende, så har de mødt mig med modstand. Med håb, med foragt. Tænker vi over det? Ofte så er vi så bange for ikke at have succes, eller jeg kender det jo godt for mig selv. Jeg vil så gerne have medvind. Jeg vil så gerne have, at det skal lykkes. Jeg vil så gerne have, at folk synes godt om mig. Jeg kan ikke lide den der afvisning og modstand og baneret. Jeg kan ikke lide at blive kaldt naiv på godtroende og gammeldags. Men Jesus siger, en tjener står ikke over sin herre. En disciple står ikke over sin mester. Det må være nok for en disciple, når det går ham som hans mester. Og en tjener, når det går ham som hans herre. Vi skal ikke forvente at blive mødt mere positivt, end Jesus faktisk blev mødt i den her verden. I det foregående vers, lige inden vores tekst, jeg har ikke læst hele den her udsendelsestale.
Men der siger Jesus, at I kommer til at møde modstand, og I kommer til at blive fremstillet for statsånder og alt muligt. Men han understreger også, at det er faktisk dem, der afviser jer, der har problemet. I møder modstand, ligesom jeg gør det. Men I skal bare vide, at det er dem, der afviser budskabet om mig, der dybest set har problemet. Jeg har lyst til at citere vers 14, som kommer lidt inden vores tekst. Men vil nogen ikke tage imod jer eller høre jeres budskab, så forlad det hus eller den by og ryst støvet af jeres fødder. Sandelig siger jeg, det skal gå Sodomas og Gomorras land tåligere på dommens dag end den by. Se, når mennesker møder det kristne budskab med modstand, så bliver Gud ikke mindre. Det er rigtigt, at vi skal give Gud ære, men problemet er faktisk på menneskers side. Jeg er lidt optaget af Jeremias' bog. Jeg har lyst til at lige læse to vers fra Jeremias' bog, kapitel 7, som er sådan et kapitel, der handler om folkets dobbeltliv og den der modstand mod Gud. Det, at de krænker ham og dyrker andre guder. Jeremias 7, vers 16-19 læser jeg. Hvor Jeremias han får at vide sådan her: du må ikke gå i forbøn for denne folk, du må ikke holde plage og bøn for dem eller trænge ind på mig, for jeg vil ikke høre dig. Og det er fordi, at folket har vendt sig væk fra Gud, og Gud vil, at de skal vende om. For Jeremias skal ikke prøve at formilde Gud i sin dom, før folket vender om. Og så står der videre: kan du ikke se, hvad de gør i Judas byer og Jerusalems gader? Børnene samler brænde, fædrene tænder ild, og kvinderne ældrer dig, så de kan lave offerkager til himmeldronningen og udgyde drikoffer for andre guder og krænke mig. Altså, de krænker Gud, ligesom Jesus blev afvist. Men, siger Gud, er det mig, de krænker? Siger jeg. Nej, det er sig selv, og de skal komme til at rømme af skam. Jesus han understreger det også for sine disciple lige inden vores tekst i den her udsendelsestale. Hvis folk møder jer med afvisning, så er det forfærdeligt, for så er I under dom. I skal ryste støvet af fødderne og gå videre til næste by. Jamen, de håner Gud, de håner os. Ja, men det er dem, der har problemet. Nogle gange, når jeg spørger mine elever på Luthers Missions Højskole, hvor jeg arbejder, og vi taler om, hvad det vil sige, at Gud er hellig, så er standardsvaret, vil jeg næsten sige, og det er fordi, det har vi ligesom fået indstuderet. Hvad betyder, at Gud er hellig? Så siger de, og det siger vi også nogle gange, tror jeg, det betyder, at Gud ikke tåler synd. Og det er fuldstændig rigtigt, hvis man forstår ordet tåler rigtigt. Mange af jer er fra en generation, hvor I godt ved, at tåler i gamle dage betød tolererer. Og hvis det er sådan, vi forstår ordet tåler, så er det fuldstændig rigtigt, at det, at Gud er hellig, det betyder, at han ikke tolererer synd. Problemet er, at i dag er ordet tåler gået ind, og vi bruger det jo på en anden måde. Også hvis man ikke tåler noget, så er det fordi, man får allergiske reaktioner, eller ikke kan tåle det, man slår ud på det på en eller anden måde. Og det kom for det jo til at lyde som om, at Gud har et problem med synden. Men er det mig, de krænker? Ja, det gør det. Men dybest set er det sig selv, at de skal komme til at rødme af skam. Så når vi siger, at Gud ikke tåler synd, så er det rigtigt, hvis vi dermed mener, at Gud ikke tolererer synd. Han hader synd. Men det er mennesker, der afviser, der har problemet, og det er den nød, Jesus møder disciplene med i forbindelse med, at de skal sendes ud. Det er ikke fordi Jesus er hård, men det er fordi Jesus vil opmuntre disciplene og give dem mod. I skal regne med at blive afvist, men I skal vide, at selvom I møder modstand, selvom I bliver vundet, selvom I bliver spottet, så er det dybest set dem, der afviser jer, der har problemer. For I tilhører den almægtige. Så stiller Jesus også i vers 18 i teksten lige inde: og I vil blive stillet for statholdere og konger på grund af mig, som et vidnesbyrd for dem og for hedninger. Men når de udleverer jer, så vær ikke bekymret for, hvordan I skal tale eller hvad I skal sige, for det skal blive givet jer i samme stund,
hvad I skal sige. For det er ikke jer, der taler, men det er jeres fars ånd, som taler gennem jer. Det er en kolossal trøst, Jesus giver sine disciple her. Det betyder jo ikke, at de ikke må øve sig i deres troslære. Men det betyder, at deres vidnesbyrd og deres betydning i denne verden, og vores vidnesbyrd og vores betydning i denne verden, afhænger faktisk ikke af vores evne til at formulere os. Men det afhænger af, om vi bliver brugt af Guds ånd. For en del år siden, der oplevede det her meget konkret, jeg kan ikke lade være med at tænke på det, når jeg møder den her tekst. Jeg gik i gymnasiet i Thisted. Vi var en lille kristen gruppe, men det var sådan et stort gymnasium, hvor rigtig mange ikke kendte Jesus. Og der var også en del, der var sådan lidt fjendtligt indstillet, også fra min klasse. Og så havde vi sådan noget, sådan en øvelse nogle gange i gymnasiet der, i engelsktimerne, hvor en elev ad gangen skulle sætte sig op til katederet og sige, jeg er dronning Margrethe, eller et eller andet, hvad det var, ikke også? Og så kunne man så stille spørgsmål på engelsk, for at øve noget engelsk, ikke også? Så var der en af mine klassekammerater, som jeg godt vidste, ikke havde meget til overs for kristendom. Han satte sig op i engelsktimen, og så sagde han, jeg er Jesus Kristus. Og så sagde han lidt. Og så måtte vi stille spørgsmål, og hjertet hamrede lige på mig. Fuldstændig, jeg kunne slet ikke have det. Fordi altså, i virkeligheden sad vi og gjorde grin med Jesus, ikke også? Og jeg er ikke super god til engelsk. Men så rakte jeg hånden op, fordi jeg ville stille spørgsmål til ham. Og så fik jeg formuleret et spørgsmål til ham. På engelsk, vel og mere. Som lød noget i retning af, hvordan har du det egentlig med, at det, du kom for at gøre i den her verden, det var at give dit liv for, at mennesker skal blive frelst med tro på dig. Og så går langt de fleste mennesker rundt og tror, at kristendommen handler om noget, man ikke må, og noget, man skal. Og tror, at de skal gøre sig selv fortjent til at blive frelst. Og jeg kunne godt se, at jeg synes, han ikke var noget sjovt spørgsmål. Og jeg tror, at det eneste, han svarede på det, det var, at det ved jeg ikke. Han blev længere og længere i hovedet, og han vidste ikke, hvad han skulle sige. Senere så var jeg til en forældresamtale på gymnasiet, altså hvor mine forældre skulle med ind til at tale med min lærer. Ikke? Og så min engelske, han trak simpelthen den der episode frem. I samtalen med mine forældre, så sagde han, det var helt fantastisk. Og jeg tænkte sådan, at jeg synes, det var en pinlig situation. Men han sagde, og det er altså, nu citerer jeg min enkelte, her sidder de aber og gør grin med min tro. Ja, selvfølgelig er de ikke aber, men han synes, de behandlede mig unfair. Her sidder de og gør grin med din tro. Og så stiller du et spørgsmål, som ikke bare får ham, der sidder og siger, at han er Jesus Kristus, til at blive længere og længere i kæben og ikke vide, hvad han skal svare. Men til med er det fremragende formuleret på engelsk, og det vidste jeg ikke. Men jeg blev ret opvist om, at Helligånden faktisk er ret god til engelsk. For jeg er helt opvist om, at det var Helligånden, der talte det der, Og jeg synes, det er en kæmpe trøst faktisk, at vi behøver ikke være beredte for alle mulige situationer. For når vi tror på Jesus, så bliver vi ikke sendt ud alene, men Helligånden bor faktisk i os. Og som Jesus sagde til sine disciple, så er det ikke jer, der taler med det jeres fars ånd, som bor gennem jer. Når vi bliver presset, når vi bliver stillet til regnskab, så får vi lov til faktisk at hvile i, at det tilhører den almægtige, og at Helligånden har taget bolig i os. Og det er ikke fordi, det altid lykkes så godt, men jeg fik lov at opleve min borgerne i den her situation. Det var det første, jeg havde lyst til at sige med udgangspunkt i de her første vers i teksten. Forvent ikke popularitet og anerkendelse i den verden, som Jesus det siger. Har de kaldt Jesus Beelzebul, som man siger, dæmonernes fyrste er det navnet for. Hvor meget snarere, der ikke hans husfolk. Og så det næste, jeg gerne vil sige lidt om, som kommer til at fylde det meste af resten af den her prædiken. Det er de to små ord, frygt ikke. Frygt ikke. Kommer faktisk tre gange i den her tekst, i det vi mangler af den prædiketekst i dag. Frygt ikke. Lige efter
at Jesus har sagt det her, at vi skal ikke forvente at blive behandlet bedre end ham, så siger han, frygt derfor ikke for dem. Frygt derfor ikke for dem. Og jeg vil gerne lige begynde der. Frygt derfor ikke. Hvorfor ikke? Nej. For hvis du møder modstand, så møder du præcis det samme fra den her verden, som himlens kongesøn gjorde. Blev Gud mindre af det? Nej. Blev Jesus mindre Guds søn af det? Nej. Blev budskabet mindre af det? Nej. Men mennesker, der afviste ham, gik ind under Guds fordømmelse. Frygt ikke for dem. Det er ikke dem, I skal frygte. Så det der lille derfor, det viser jo tilbage til, at så har de gjort med mig, og så vil de gøre med jer. Frygt derfor ikke for dem. For i den almindelige spørger, I er ikke Guds søn på den måde, som jeg er, men I tilhører den almindelige. Og det, som Jesus så siger videre, det er, at han begrunder det yderligere, så siger han, for der er intet hemmeligt, som ikke skal åbenbares, og intet skjult, som ikke skal blive kendt. Hvad jeg siger her i mørket, skal I tale i lyset. Hvad der viskes jer i øret, skal I prædike for tagene. Frygt ikke, for sandhedens budskab skal blive åbenbart, og skal forkyndes for alle. Prædik det fra nu. Læg ikke skjul på det. Uanset hvor meget afvisning I møder hos mennesker, så gå videre til de næste. Hvad der bliver sagt til jer i stillhed, hvad der viskes jer i øvrigt, det skal I prædike for noget. Det som du selv får åbenbaret fra Gud, viden for andre om det, siger Jesus til sin disciple. Og uanset reaktionen, uanset hvor hårdnakket mennesker og hårdnakket modstand mennesker møder det med, så kommer der en dag, hvor alle skal på en knæ. Der kommer en dag, hvor det skal blive åbenbart for alle. I Filipperne 2, der vidner Paulus om det, i den her Kristus-hymne. Der kommer en dag, der hver knæ skal bøjes, og hver tunge bekende Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. En dag skal det stå klart for alle, at Jesus er her. Filipperne 2, 9-11 var jeg citeret. En dag skal alle bøje knæ, uanset om de vil det eller ej. For vi tilhører den almægtige, og han er den almægtige, uanset hvad mennesker siger til ham nu. Alle skal bøje knæ. Det gælder om, det er, at så mange som muligt bøjer knæ og bliver frelst nu. Før er det for sent. For på den yderste dag, når han kommer igen, der er det for sent. Der er nogen, der skal bøje knæ med rædsel, fordi de har forkastet ham, som har magt til at forkaste mennesker ind i evig fortabelse. Det kommer vi til at med. Det gælder om, det er at prædike det nu. Vidne om det nu. Og det gør vi på forskellige måder. Det er ikke os alle sammen, der skal møre ud på gaden og råbe det ud. Men der er et budskab her, som vi ikke kan holde for os selv. Der er et budskab, som alle må høre. Fordi Jesus er det eneste navn, der er frelsende. Sandhedens budskab skal blive åbenbart. Det skal forkyndes for alle. Og så har vi forskellige opgaver i det, og vi gør det på forskellige måder, og vi har lov til at være forskellige. Det er ikke os alle sammen, der er evangelister. Men vi er alle sammen lys og salt i den her verden, som Jesus siger. I er verdens lys. I er jordens salt. Det er vi også. Nogle gange med vores liv, nogle gange med vores ord. Det var det første, frygt ikke. Det andet, frygt ikke, det kommer ned i vers 28. Frygt ikke dem, der slår lemmet ihjel, men ikke kan slå sjælen ihjel. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og lemme gå fortabt i helvede. Hvad er det, Jesus han siger her? Jo, det han siger, det er jo, frygt ikke fysisk, eller for den sags skyld mentalt, lidelse i den her verden, som mennesker påfører
fordi du bekender Jesu navn. Du skal ikke frygte. Der er én, du skal frygte, og det er Gud. Frygt ikke dem, der slår lægen ihjel. Det er jo en barsk udtalelse. Og nogle af disciplene bliver jo slået ihjel af mennesker helt konkret. Frygt dem ikke. Men frygt derimod ham, der kan slå både sjæl, lad både sjæl og læme gå fortabt i helvede. Så det var pure og der tænkte jeg, at det var djævlen, der stod for det der med fortabelse. Og på sin vis er det også en rar tanke. Men hvis vi skal tage Bibelen alvorligt, så er det Gud, der forkaster mennesker til fortabelse. Ikke fordi han ønsker det, men fordi, at den eneste frelsesmulighed, som han har givet os i Jesus Kristus, bliver afvist. Det er ikke djævlen, der regerer i fortabelse. Djævlen bliver selv straffet. Fortabelsen er en evighed under Guds fred og Guds dom. Og derfor er der dybest set kun én, jeg skal frygte. Og det er ham. Den evige, almægtige dommer. Det er ham, der er livets herre. Det værste mennesker kan gøre, undskyld udtrykket, det er at slå os ihjel. Men i evighedens perspektiv, er det ikke den fysiske død, der er det værste? Den evige død. Og derfor afhænger alt af vores forhold til ham, som skal dømme levende og døde på den yderste dag. Dybest set er det kun ham, vi skal frygte. Her er min egen oplevelse, at her punkteres min menneskefrygt, som jeg faktisk godt kender til. Jeg kender godt til det der med at kunne være bange for at skulle møde mennesker og stå ved, at jeg er kristen. Jeg kender godt til det der med, at tæerne de kan krømme sig lidt sammen ved skoen, ikke også? Og kunne jeg lige smide udenom her. Men den her kendsgerning, som Jesus peger på her, det er noget af det, der i allerhøjeste grad kan punktere den der menneskefrygt. Hvad har jeg at frygte? Ja, jeg ved godt, at det er jo et ønske, at de skal slå mig ihjel. Men dybest set, så er det det værste, det kan være. Men jeg kender en, der er større. Jeg kender en, der er herre på et andet niveau. Jeg kender en, der er herre over liv og død i evighedens perspektiv. Og det er jo det her, der er hemmeligheden med martyrernes vidnesbyrd. For nogle år siden var jeg i Rom i Colosseum, og jeg synes, det er et mærkeligt sted at være. For jeg ved, at der har rigtig mange kristne brødre og søstre lidt martyrdøden. De er blevet smidt for løver, de er blevet dræbt i gladiatorkampe. Spot og spe fra folk, der sad der. Især kejser Nero, den romerske kejser Nero, har rigtig mange af vores kristne brødre og søstres liv på som vilje. Og nogle gange så tænkte jeg, hvad var det, der fik dem til at holde ud? Så gik jeg der i Colosseum en varm sommerdag, ude i sidegangen. Og nogle af dem måske har gået, inden de skulle lukkes ind på arenaen. Og så kom sådan et lys ned fra en af buerne. Og det var sådan lidt støvet, og man kunne se solstrålerne ned der. Og så blev det så stærkt et vidnesbyrd for mig. Det er jo det. Det er jo det, de har set. Det er jo det, der har givet dem kraft til at holde ud. Selv når de fik valget, fornægt Jesus eller lide døden. Hemmeligheden er jo, at de får lov at se livet i evighedens perspektiv. Jeg tilhører ham, som er herre over det evige liv. Den eneste, som har magt til at lade mennesker gå fortabt, det er ham, jeg tilhører. Og så står de her og puster sig op i deres rustninger og med deres løver og med alt muligt. Men dybest set, der har de ingen magt. Og så ser man Jesus stå der over for Pilatus, du har ingen magt, som ikke er hende fra Gud. Det er sådan, det er at være en kristen. Dybest set, så har jeg intet og frygt. De kan godt grine af mig, de kan godt latterliggøre mig, og de kan udsætte os for fysiske lidelser. Og nogle af vores kristne brødre og søstre i andre dele af verden kender det jo på deres egen krop. Men det, der er hemmelighed i udholdelsen,
når vi møder modstand, det er, at vi får livet ind i vores evige Herres perspektiv. Ham, som ønsker at frelse os til et evigt liv sammen med ham, og som er den eneste, der har magt til at forkaste mennesker til den evige fortabelse. Så i virkeligheden er det ikke os, der møder modstand, fordi vi bekender Jesu navn, der har problemet. Det er dem, der møder os med modstand. Det er en stærk tale, Jesus sender sine disciple ud med. Så er vi nået til det tredje frygt ikke. Der bruger Jesus et billede. Vers 29. Sælges ikke to skurve for en skilling. Og ikke en af dem falder til jorden, uden at jeres far er med dem. Men på jer er selv alle hovedhårdt taget. Frygt derfor ikke. I er mere værd end mange skurve. Det her er enormt stærkt. Især lige oven på det, der kom i verset lige indenfor. Inden i vers 28. Frygt ikke dem, der slår læme ihjel, men frygt, at man ikke kan slå sjælen ihjel, men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og læme gå fortabt i helvede. Frygt ham. Den eneste, der dybest set er værd at frygte, det er Gud. Og så slutter Jesus af i vores tekst med at sige, og ved du hvad? Han er din far. Han har omsorg for dig. Ham, som har magt til at kaste i helvede. Han er din far, når du tilhører Jesus, når du tror på ham, når du er Jesu disciple. Så er du den eneste, der dybest set har noget, skulle have sagt, som din far. Din himmelske far. Ikke bare en jordisk far, der kan finde på at svigte, men din himmelske far, som er god. De små spurve, to styk for en skilling. Ser ikke ud af meget. De er ikke rigtig noget værd. Men jeres far i himlen kender dem. To spurve sælges for en skilling, og ikke en af dem falder til jorden ud af Gud. Det er ret stærkt. Der var meget glad for en sang, det er sådan set stadigvæk, men jeg kom til at tænke på den i forbindelse med den her forberedt. Ikke en spurg til jorden sang, da jeg var ung. Den står ikke i vores sangbog nu her. Jeg tror, den er fra norsk, men jeg har lyst til at citere den sang. Tre stærke vers. Ikke en spurg til jorden, uden at Gud er med. Ikke en sjæl mod døden, uden hans kærlighed. Ikke en blomst er visnet, ikke en tåre faldt. Uden at han ved om det, han som er overalt. Tro det, når stormen hærger bladløse vintertræer. Tro det, når branden bryder over din nøgne skærm. Tro det, når ubeskyttet du midt i en kamp du står. Tro det, når helt alene du med en smerte går. Tro det, når noget brister, uden at vokse frem. Tro det, når nogen mister det, som var alt for dem. Tro det, når håbet går under, uden at rejse sig. Ikke en spur til jorden. Det er et ord til dig. En sang, som på en dejlig måde sætter ord på de her vers, som Jesus giver sin disciple i den her tale. Ikke en spur falder til jorden, uden at Gud er med. Men på jer er selv alle hovedhår til. Jeg ved godt, det er lettere på nogle af os end andre, ikke også? Men det er jo et udtryk for Guds ubegribelige omsorg. Der er ikke nogen, der krummer et hår på vores hoved, uden at Gud ser det, uden at Gud ved det, uden at Gud er med. Han
den evige og almægtige, hellige, treenige Gud, som alle skal stå foran på den yderste dag. Ham, som skal dømme levende og døde. Han kender dig helt igennem. Og han har omsorg for de mindste detaljer i dit liv. Frygt derfor ikke. Du er mere værd end mange små. Gud ser dig. Den almægtige kender dig. Han er din far. Det er svært på en eller anden måde at komme ind til den her varme, der er i Jesu tale. Jesus har den her omsorg for sin disciple. Han ved, at vi skal møde modstand, og samtidig sender han dem ud med en ubegribelig kærlighed til dem, som kommer til at møde dem med modstand. For han ønsker også at føre dem ind i det forhold, hvor de skal få lov til at være Guds børn. Og jeg har lyst til at slutte med det. Mød mennesker på den her baggrund. Mød mennesker, som en, der selv har mødt den evige og mægtige frygt i Gud som din far. Mød mennesker som en, der selv har mødt Guds kærlighed i Jesus Kristus. For det er sådan, Jesus sender til sine disciple og os ud i den her verden. Frygt ikke for dem. Du tænker, at man er med. Og Jesus er jo på det her tidspunkt på vej mod Golgata. Hvor vi som læser i Romerne kapitel 5, at han gik i døden for ugudelige. Jesus gjorde det ikke for dem, som bare bakkede ham op. Men Jesus hang der på korset og bad for sine bødler. Herre, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Dem, der hammer navlerne igennem hans hænder. En ubegribelig kærlighed møder han med. Og det, jeg gerne vil sige til sidst her, det er, at så må vi møde mennesker på den baggrund. Den er mægtig af min far, og jeg har intet at frygte. Og så formår jeg ikke at mobilisere den kærlighed, som Jesus har til mennesker, men jeg får lov til at elske, fordi han elskede os først. Jeg får lov til at gå ud i den her verden og se mennesker gennem Jesus. Her er der nogle mennesker. De håner måske. De møder mig meget afvisende. De viser foragt. Måske nogle gange bare ved første øjekast. Nogle gange er der måske noget andet end bag. Men uanset hvad, og uanset hvor hurtigt folk er indstillende, og uanset hvordan de behandler os, så står jeg over for et menneske, som Jesus gav sit liv for på korset. Sådan, så højt elskede Gud er, at han gav. Mød mennesker, som en, der kender den almægtige. Den almægtige, som selv er kommet ind i den her verden for at ofre sig for os. Lad os bede. Men Jesus, jeg beder om, at du selv vil give os den trøst, som du gav dine disciple, da du sendte dem ud. Og beder om, at du vil hjælpe os til at være frimodige og høre dit trefoldige frygt ikke. Tak fordi, at når du siger frygt ikke, så henviser du ikke til, at vi alligevel ikke er så ringe, og at vi nok skal klare det, og at vi skal finde vores egne indre ressourcer frem. Men du peger bare på dig selv, og så siger du, frygt ikke. Se, hvem jeg er. Frygt ikke mennesker, for det er den almægtige, der sender jer. Jeg beder om, at du vil hjælpe os selv, og tage det ord til jer, som du gav til dine disciple, da du sendte dem ud. Og at du vil hjælpe os til at gå frimodigt ud i vores hverdag, som dine børn. Som dem, på hvem selv alle hovedhår er talt. Hjælp os til at tage det til os. Vi er mere værd end mange skue. Tak for det her.